Kid, i dag spiller vi SG, Ever Hypixel, og vi spiller bare Ever Hypixel, fordi vi har løsning. Ja, fordi vi har løsning. Okay, så dropper vi der. Hypixel, fuck, jeg hedder det, men tag bogkittet. Se. Sådan. Ej, jeg skal lige pakke. Okay, hvad nu? Vi tager bare... Jeg tror, vi tager... Rainbow pack. Ja, og jeg nåede at tage mit kit. Nej, jeg nåede ikke at få sortet. Yes, jeg nåede at få et sortet. Jeg nåede at få det samme sort, som jeg kunne have fået den kit. Det der gør jeg ikke noget. Nej. Lad være! Sådan der. Han er ikke med i starten. Ja, det er lidt sikkert. Lad nu være. Jeg hedder også pimski, når kister er sådan, man ikke kan åbne dem. Eller sådan noget. Det er pisse irriterende. Men det der kunne man så godt åbne. Det kræver lidt tid og ordentlig placering. Men altså, det er pisse irriterende, det gør det. Og vi spiller den her lækker pack. Så dejlig pack. Ja, dejlig. Der er så mange dejlige textpacks. Altså, alle mennesker laver nærmest dejlige textpacks. Alle er begyndt at lave så gode textpacks. Det er helt utroligt. Så der er sådan, der laver helt vildt dårlige textpacks. Og deres navn gider jeg sgu ikke nævne. De laver så dårlige packs, man ikke gider nævne. Ja, altså, det er jo bare classic textures. Altså, det her, det er the shit. Eller, det er en fucking god PvP-pack. Den er dejlig, den er let, den er ok, den er nice, den er fucking lige. De er svært, de er bare nice. Altså, du kan ikke sætte en finger på, hvad der ikke er nice med den her pack. Eller det kan man godt. Altså, så er det sådan nogle små fibus. Der er en lille prik, som jeg tror faktisk ikke engang det er. Så det kan I ikke sige. Altså, 100, den er fed, og det er ikke mig, der har lavet den. Nå, men i hvert fald. Anyways. Alle de games, jeg har optaget indtil videre, har jeg nærmest fået into first try. Og til episode 1. Fik jeg den i first try, det kan jeg huske. Det siger jeg i episoden. Det kan jeg huske. Men jeg sagde ikke episode 2, at jeg fik den i first try. Men lige den her episode vil jeg meget gerne vinde. Det gjorde vi ikke. Eller de to andre. Men det er også lige meget. En af dem kom på den anden, og den tredje. Det er også lige meget. Altså, vi skal bare DM. Så de er op noget, ikke? Skal der helst være spændende i, ikke? Ellers så oplever man noget okay. Man kan godt opleve et game, som er spændende. Hvis bare man skal fortælle noget nyttigt. Det er derfor, at det kommer jeg måske til på et eller andet tidspunkt. Der er et team derovre. Nej, det er bare en episode. Han har set den. Jeg har i hvert fald set ham. Ja, han har set den. Oh yes man, clean up. You are dead, motherfucker. Ja, jeg fik ham. Yes man, 100. Kill that man. Fuck it. Der er bare ikke kommet til det lige. Wow, jeg var. Shit man. Ja, jeg kunne lige tjekke det. Der var noget, hvis der kommer et af dem. Dejligt. Der fik jeg en. Jeg sagde lige, at jeg måske mangler lidt spænding i. Ej, okay. Så jeg kan jo ikke se. Det er også lige meget. Så der ligger lige lidt til her. Skal folk finde noget shit? Ja, så dør en til. Nu skal bare dø en til, for at vi kommer i DM. Og det er jo dejligt. Det er jo dejligt. Det var fedt, vi fik ham der. Han var lige død. Det er derfor, man vinder altid, hvis man er ligesom mig. Jeg er sej. Og alle andre mennesker er okay. Jeg skal bare på 2. Et kill. 1 minut til. Vi starter af nogle clips. Nej, men der er en med virkelig dårlig connection.
Jeg har også selv crack connection. Jeg mangler bare en fremme connection. Det er lidt inde. Jeg kører FPS. Jeg kører ellers fint nok med FPS. Der døde jeg. Men connection er faktisk god inde. Men det er også lige meget. Der er faktisk ingen af os, der kører god connection derinde. Eller helt fuld connection. Jeg døde ham med dårlig connection. Det er det ikke noget. Vi alle sammen har. Men det er lidt underligt. At vi alle sammen har præcis den connection. Men det kan bare være, at der er noget. Så lige nu. Men altså, fuck that shit. Jeg ved. Altså, ikke håbe, at der er en med fuld alarm og sådan noget. Men vi fik noget for et kill. Og så går vi i det hjem. Yay! Damn! What the fuck? Jeg kan ikke se dem! Sygelige! Ham der. Måske lidt værre med ham der. Vi starter med at tage ham den OP. Håber ikke de ting. Jeg vil ikke dø som tredje. Nej, sådan. Damn. Det gjorde sådan. Det er lige meget. Ej, det er løgn, hvad fik han om? Jeg skal se, om det bliver skrevet i Excel. Det er ikke. Nå, men det var fedt. Altså, nu kan jeg ikke se, om det er bagved eller foran. Så, nu kan jeg se det. I hvert fald. Vi fik den her recording. First try. Det går jeg nærmest altid med spilleren. First try are the winners. Vi kører et eller andet FPS. Og vi siger... Hvad siger vi? Vi går i lobby. Ja, vi siger hej med dig.